Hvordan skyder jeg, og hvordan går jeg free cam? C går du free cam, du skyder på mouse button 1. Ah, easy Du game. hopper også på mousebutton 1 en gang per flag. Ja, nej, 1 per hul. Ja, altså en gang per flag, ikke? Nej, det er 1 gang per slag. Du har jo 12 slag per hul, ikke? Jeg sagde per flag, mand! Jeg har lige lavet en in-game challenge og fået et X6 Jeg har lagt spike! Åh, fuck laver du, mand? Hvad fuck var det? Fuck, hvad er det, du laver? Ej, jeg skal altså løbe op på! Ikke op på! Han tog et billede af sin egen skygge! Nej, var han død? Nej, han fik ikke nogen billeder! Jo, jeg gør! Ellers så kan vi lige tage baggang og sådan noget. Ja, der kom en hund. Jeg ved da, hvad så bliver sætter bare et eller Åh, hunden den. Ja. Men jeg kan ikke tage et head, man. Jeg kan ikke tage et head. Okay, jeg går ud nu. Ja, vi skal bare skynde os, faktisk. Skynd dig! Nej, du skal gå Sæt mig nu, mand! Den gule, mand! Kom nu, mand! Ha, man har ikke noget med. Hallo? pas på, der er en landmine her. Jeg kan ikke se landminen, der skal kigge på de her bøsser. Nej. Der er to, mand! Der er to! Hvad hjælper, mand? Hvem er der står sammen med mig? Det er en slime. Fuck, der er også en slime! Nej, kig på den nu, mand! Jeg er lidt fucked up! Okay, kom her! Jeg kigger! Hvorfor var det et bibliotek før, men det er det ikke nu? Hvor fanden blev du af, mand? Jeg render rundt derinde i mit Farexen og venter på dig, mand. Nå, jeg synes ikke, vi nå. Hvad var Boombox nu? Fuck, er det der? What the fuck? Hvad fuck? Hvor er du der? Nej, hovedet ned i land. Hov. Fej, jeg klikker her, hvad sker der ud? Onkel, han slog på sit arm, mand! Onkel slog på Nexus, mand! Giv ham en bød! Ah, det er så Brian, du var red buff, mand. Der er ikke noget tag. Der er W. EQ. Skud, Ozzy. Nej. Vi skal en record af den boost der. Det er en kraft, mand. Allah Akbar. My boss. Du skal ikke tage dem, men jeg smadrer dig.
Der kommer han. Der kommer han. Oh my. Ja, nej, altså, de skal op til Baron, de skal op til Baron. Der spawner en himmel. Spawner den? Om 40? Ja. Okay, find ud af, hvor den er. Ja, er du klar? Så løft op nu, mand. Løft op nu. Hold dem lige, hold dem. Bare begynd at fight. Afsted med dig, onkel, men du løber fucking langt. I kommer! Stopper der tilbage. Boom! Let's go, Hopper herovre. Jeg burde være død her. Hvad fuck? Foregår der? Det er min. Jeg er salgstop ihjel. Der var det den. Den kommer 3 gange. Fuck, vi er bare fucking 40 meter derfra, mand. Fuck med mig, det er lidt derinde. Fuck, vi gik alle sammen efter mig. Orange. Okay, det var sjovt. Jeg sagde perfekt, mand. Pege på den og trykke Q eller sådan noget, Ja. Det skal jo være din, mand. Hvad? Hvor fuck er den anden nede? Hvad er det, du laver med bilen på, mand? Jeg drukner. Skal vi lige være en spændende button, mand? Med bånden? Var det ned? Ja. Men er det CS eller hvad så? Men jeg skal faktisk lige tage et bad, og skal lige tage et billede af mig, det er Ja, det kan jeg godt finde ud af. Hvad? Shit. Kom nu. Nu skal du finde nøglen eller sådan noget. Det er fucking svært her. Det er nærmest umuligt. Du skal igen. Det var rigtigt. 3 gange samlet gevinst. Det har jeg ikke. Mau, Og så? join lige den her Discord. Det er en anden streamer, der sidder. Og man kan gå ind i deres private samtale. Gør det lige. Du kan bare join deres stream. Hvad for en Discord snakker jeg om? Jeg har lige linket den. Ja. Jeg vil læse. Har I linket til Twitch? Ja, det er Kasper. Hvad skal jeg råbe? Råbe alpakalaer. Hej. Jeg skal løbe ind på Clausen DK med... Nå, jeg hopper lige derind. Slutter sig til. Ej, reklame. What? Marguerite. Hvorfor fik hun det her, vi fucking bajonerer? Mathias, hvor svært kan det være? Fuck, han gider. Hvad gjorde han? Fuck, jeg blev helt ude der. Jeg har lovet mere. Lad mig, mand. Jeg sprayer mig. Hvor klar. Jeg skal lige have en reader her. Det skal du skal drikke stemme den der. Det kaster på fjælder i dem bare. What potato?
Han det. Hvad fanden, der sidder lige der? Ej, der var der rotte, mand. Fuck, nu har jeg ikke råd til fuck, stik mig den fucking Avia, det er lige med det samme. Du har ikke engang fucking råd, seriøst. Er du med fra? Ja, måske. Den på A. Ketchup. Maybe behind. Bagfra du, bagfra du. I'm lucky player, only luck. Oh, that's very good. Because, yeah, I'm schnauzer! You must. Og den her, eller hvad? Ej, vi er væk. Hvor er det der? Venstre. Han kommer ned på den. Hvad kan du lære det? Skulle lære om stille kæden anden gang, mand. Ja, det taber dig godt. Skidt, mand! Og står en døren! Ej, mand, hvad skyder? Hey, hvad? Åh! Sidste med. Åh, fik assist. Han løber op nu, ikke? Ah! Så fucking fed, din lille bøs. Ja, prøv at du løbe der, mand. Nej! Selv. Hjemmefra. Ja, Lille han er i gang med at lave noget sygt nu. Så var jeg sikker, at vi den port, mand. Nå. Ej. Jo ja. Og det er før, det gik galt. Der var den der skal op i. Han er oppe i apps, han er inde i vores gang der. Hvad er den? Ja, ja. Ret med mig. Står der og bare kig. En flash der. Skolefoto, den var lige til overskålen der. Der er de på den, han skal også Lige det overtåbe. Og send dem til helvede. Hvorfor? Om den anden er low. Hvad? PKS var kraftigt med professionel med sniper. Ja. Nej, du når den ikke, du har ikke noget kæft. Hvad laver du, Abe? Du kunne høre den af. Nu lever jeg indtil jeg får min MF. Nu ved jeg det. Græs lige for. What the fuck, mand? Hvad skete der der? Jeg så ikke engang. Det var Bobby, mand. Det var Bobby. Nej. Bare siger du, vent med at Jeg fik Kalista sygt med diller på mig. What the fuck, man? Fuck det. Oh my god. Hvad døde vi alle sammen af på en gang? Bare kom med. Syg hovedfejl, hvad fuck med de her tre, mand? Ja, vi er også fine. Ja, nu. Det er det. Han har alt sagt. Okay, så fedt. Baby, man. Get that shit. Hvad er Timo, Frank, man? Jeg ved ikke hvad Han runner bare down, man. Hvad fuck? Nice, man.
Boom, mand! Så får han bare med shotgun, mand. Slam! Fuck. 2 IV. Somebody up. Kill him. Come B. Der kommer en. Two guys on B. Det skulle da altså det bedste. Pushing IV, bro. Er I nok vil tøve? Stille, for fanden. Har du kort, der? Nej, død. Nå, ja. Så du ikke bare lige så dom, den kan lille ind? Pusher med, tror jeg. Der var lidt ned udover. For satan.